Hvor mange subscriber har du nu? 45. Jeg har fået 6 subscribers på én video. Ja, det er der var åbningsdag. Jeg har lavet sådan en super cheesy video, hvor det er sådan, vi tager på striben, og så har jeg bare lagt det der ind foran bare sådan, det bliver så vildt, og der er folk, der kører race, og der pisser lort, og så sker der bare ingenting. Så kører jeg derud, og så rammer jeg røde lys hele vejen, så det eneste man ser, det er bare en video med mig, der kører op til røde lys. Og så kommer jeg lige ind på striben, og så holder der bare sådan en bil, der er blevet lavet, så den ligner den der grønne Mitsubishi Fast and Furious. Og så er det bare sådan, så slutter den bare, så. Ja. Det var ikke den, der gav subscribers, den gav en del dislikes. Jeg har jo også lovet the community af alle de subscribers, jeg ikke havde på det tidspunkt, at jeg skal ned og besøge Senvo nede ved Lolland. Ja, jeg var bare sådan, jeg tænker mig sådan, så lavede jeg sådan en video, fordi jeg blev sur over, hvor lidt de var med i det der Jay Leno ting, og så lavede jeg en video om det, så sådan, næste år så tager jeg ned, og så fucking besøger jeg Tesla, de sprøvhuller, mand. Og så skrev jeg til dem, så har jeg skrevet sådan 3-4 mails til dem, eller sådan, hey, jeg vil gerne ned og besøge jer, og så laver vi lidt sjov, så laver vi det sådan på sådan noget video. Og så er de bare sådan, fuck dig, din dumme YouTube-dreng, jeg gider slet ikke høre på dig. Rigtigt? Ja. Jamen, de har ikke svaret, men det er bare sådan, man får ikke noget respons, så man tænker sådan, det er det, de tænker, ikke? Det var også godt, da jeg havde helt nye potter i på et tidspunkt, så havde jeg lige fået fumlet med et eller andet, så havde jeg tændt og slukket den 3 gange. Og så var der ikke kommet sod i potterne, så der ligesom var kommet bare lidt modstand. Så nåede jeg lige ude på motorvejen, hvor jeg bare sådan lige skulle flette ind på den, og så af igen. Så da jeg tog afkørslen, så havde den bare samlet sammen. Og så sagde det bare sådan, knong, knong, knong! Og jeg sad bare sådan, fuck, hvad skete der? Jeg blev super bange selv, og så kunne jeg bare se sådan i bagspejlet, sådan en dame, der bare sad sådan, det lignede, jeg lige havde kastet et kanonslag ind af hendes vindue, eller sådan noget. Knalde røvhul! Ja, de der... Ja, jamen jeg tænkte sådan, hvis jeg skulle på ferie, sådan, så bliver jeg nødt til at have nogen, og så larmer den bare pisse meget alligevel. Jeg kan stadig ikke tage på ferie med de potter, altså. Ja, når lige ind i Tyskland, så bliver jeg jo bare stoppet, så er de bare sådan... Så må man ned på knæ og sutte noget pik for at få droppet det ned til en bøde, så de ikke tager mine potter. Jeg skal også finde ud af, hvad jeg skal lave med den her, når jeg har sat upside down fotograf på, så er jeg jo faktisk færdig. Det ved jeg ikke. Når månen står på højeste punkt ved fuldmånen, og vi kan ofre en jomfru eller sådan noget, for så jeg kan sælge min sjæl til djævlen og få noget mere tid til at køre motorcykel. Ja, de er kommet. De ligger derhjemme. Derhjemme. Ingen har motor i mit hjem! Fuck ja! Yeah. Rejcocktail. Ej, hvor jeg bare... Jeg bliver sgu nok nødt til at gå hjem og tage en spiller, inden jeg skal op i morgen. Det er fedt, Tamis Kawasaki, den siger det samme. Den siger det bare rigtig lang tid. Den er sådan... Den bliver, altså det er sådan så lang tid, den bliver ved, og så stopper den bare lige pludselig. Det sådan... Det gør den også, hvis den står på... Den bare sådan, Tim, ja, det er normalt. Så bare sådan, ja, det skal den gøre. Og man virkelig bare hører, den står bare sådan, ligesom en mand, der skal prøve at skide rigtig meget. Til sidst der bare kommer det der helt højvinede, fordi man bare ikke har mere luft tilbage. Jeg har købt alle de stumper og sådan noget, jeg vil have til den her, sådan, så der kommer forkromet kølergitter og sådan noget på også nu. Upside down forgaffel. Der kommer et nyt tankpad, hvor der står SV, og så med sådan en V-Twin logo med 2 stempler, der står sådan, og så kommer der lige sådan nogle grip pads. Så kommer der lige sådan nogle storm grip pads på siden. Sådan nogle små nogle bare, der passer til det der SV-ting. Det bliver fucking jazz. Hvad fanden var det mere? Jo, armerede bremseslanger op foran. Og ny koblingsslange. Og bremseslangen bagtil. Okay, sidste gang. Prøver vi lige igen. Vi ses! Nej, nu gider jeg ikke. Okay. That's what's up! Prøv at sådan her. That's what's up! Stevie, don't laugh, motherfucker! The shit's serious! We skate for girl! I know that doesn't sound tough! And chocolate! That doesn't sound tough either! But it is not tough!